Der er derfor nu ingen fordømmelse for dem, som er i Shua, som ikke vandrer efter kødet, men efter Har HaKodesh. For Ruach har lov om liv i Shua har gjort mig fri fra syndens og dødens lov. For hvad loven ikke kunne gøre, i det den var svag på grund af kødet. Gjorde jeg Hava ved at sende sin egen søn i syndigt kødes lighed og for søn synd fordømte synden i kødet for at lovens retfærdighed kunne opfyldes i os, som ikke vandrer efter kødet. Men efter Ruak Harkodesh, for de, der lever efter kødet, er optaget af kødelige ting, men de, der lever efter Ruak Harkodesh, er optaget af tingene fra Ruak Harkodesh. At have et kødeligt sind er død, men at have et åndeligt sind er liv og fred, fordi det kødelige sind er fjendskab mod Jahava for det underkaster sig ikke Jahavahos lov, og det kan det heller ikke. Så de, der er i kødet, kan ikke behage Jahavah, men I er ikke i kødet, men i Ruak Hakodesh, hvis Ruak Hakodesh fra Jahavah bor i jer. Men hvis nogen ikke har Ruak Hakodesh fra Jahashua, så tilhører han ikke ham. Og hvis Jahashua er i jer, så er kroppen død på grund af søn. Men Ruach HaKodesh er liv på grund af retfærdighed. Og hvis ham, der oprejste jeres Shua fra de døde, bor i jer, så vil han. Som oprejste jeres Shua fra de døde, også levende gør jeres dødelige kroppe ved sin Ruach HaKodesh, som bor i jer. Derfor, brødre, vi er ikke skyldnere over for kødet, så vi skulle leve efter kødet. For hvis I lever efter kødet, skal I dø. Men hvis I vil rure døder kroppens gerninger, skal I leve. For så mange som ledes af Ruach HaKodesh fra Yara de er Yara sønner. For I har ikke modtaget en ånd af trældom igen til frygt, men I har modtaget Ruach HaKodesh af adoption, hvormed vi råber, Abba, far. Ruak HaKodesh selv vidner med vores ånd, at vi er Yara børn. Og hvis vi er børn, så er vi arvinger, arvinger af Jare Havar og medarvinger med Jare Shura, så sandt som vi lider med ham. For at vi også må blive herliggjort sammen med ham. For jeg mener, at de lidelser, der er i den nuværende tid, ikke er værdige til at sammenlignes med den herlighed, som skal åbenbares i os. For skabningens ivrige forventning venter på, at Jare sønner åbenbares. For skabningen blev underlagt tomhed, ikke frivilligt, men på grund af ham, som underlagde den med håb. Fordi skabningen selv også skal blive befriet fra fordavets trældom til Jare Havahås børns herlige frihed. For vi ved, at hele skabningen sukker og har været sammen indtil nu. Og ikke alene det, men også vi selv, som har førstegrøderne af Ruach Hakodesh, sukker i os selv, i det vi venter på adoptionen, nemlig forløsningen af vores krop. For vi er frelst i håbet, men et håb, som ses. Er ikke håb, for hvad en mand ser, hvorfor skulle han da håbe det? Men hvis vi håber på det, vi ikke ser, så venter vi med tålmodighed. Ligeledes hjælper Ruach HaKodesh også vores svagheder. For vi ved ikke, hvad vi skal bede om, som vi bør men Ruach HaKodesh selv går i forbøn for os med suk, der ikke kan udtrykkes med ord. Og han, som rensager hjerterne, ved, hvad sindet er i Ruach HaKodesh, for han går i forbøn for de hellige efter Jare vilje. Og vi ved, at alle ting virker sammen til det gode for dem, der elsker Jare for dem, der er kaldet efter hans plan. For dem, som han forudkendte, har han også forudbestemt til at blive formet efter sin søns billede, for at han skal være den første fødte blandt mange brødre. Desuden dem, som han forudbestemte, dem kaldte han os, og dem, som han kaldte, dem retfærdigt gjorde han os, og dem, som han retfærdig gjorde, dem herlig gjorde han os. Hvad skal vi da sige til disse ting? Hvis jeg har er for os, hvem kan der være imod os? Han, som ikke sparede sin egen søn, men gav ham hen for os alle. Hvorledes skal han ikke med ham skænke os alle ting? Hvem kan anklage Jahre Havahos udvalgte? Det er Jahre Havah, der retfærdiggør. Hvem er den, der fordømmer? Det er Jahre der døde, ja snarere. Han er opstået igen, han sidder endda ved Jahre Havahos højre hånd, og han går også i forbøn for os. Hvem skal skille os fra jeres shuas, kærlighed? Skal trængsel eller nød eller forfølgelse eller hungersnød eller nøgenhed eller fare eller svær? Som der står skrevet, for din skyld dræbes vi hele dagen, vi regnes som for, der skal slagtes. Nej, i alle disse ting er vi mere end overvindere gennem ham, som elskede os. For jeg er overbevist om er hverken død eller liv eller engle eller magter eller kræfter eller ting, som er nu, eller ting, som kommer, eller højde eller dybde eller nogen anden skabning kan skille os fra Havahovs kærlighed, som er i Shua, vores mester.